Solen er i regn, og vores støv må tørste i vandets rislen i træets saft. Det er næsten, så de små hår rejser sig, når der er tænksom fællesang i Mariehaven. Den mindste enhed, den største kraft. Der er der også spillerum til tekster med humor. Der var en gang, at jeg var håbefuld. Nu er jeg bare fuld. Musik med gang i. Skær sommer, kæreste ven, så er du her tilbage. Og de sange, som vi alle kan nyde med på. I en lille båd, der gynger, sidder jeg og synger. Og synger om de ting, der giver livet værdi. Husk at se Sommersang i Mariehaven i aften. Udsendelsen præsenteres i samarbejde med Varelotteriet.